En arbejdspladsvurdering bliver også kaldt en APV. En arbejdspladsvurdering er et værktøj, der skal sikre, at både medarbejdere, ledelse og hele organisationen bidrager til et sundt og trygt arbejdsmiljø. Medarbejderne får mulighed for at blive hørt og dele deres oplevelser og forslag. Ledelsen får et klart billede af, hvad der fungerer og hvad der bør ændres, og organisationen som helhed får et stærkere grundlag for trivsel og effektivitet. Formålet med en APV er at skabe et trygt rum, hvor man åbent kan tale om både det, der fungerer og det, der udfordrer. Når medarbejdernes input bliver taget seriøst og omsat til handling, så styrker det tilliden og samarbejdet. I sidste ende handler det om at skabe et godt psykisk arbejdsmiljø, hvor alle kan trives. Ifølge arbejdsmiljøloven er det arbejdsgiverens ansvar at sikre et sundt og sikkert arbejdsmiljø, både fysisk og psykisk. Det betyder, at der skal gennemføres en APV mindst hver 3. år, og tidligere, hvis der altså sker store ændringer på arbejdspladsen. APV'en er et godt værktøj, men også et lovkrav. Processen starter med at identificere og vurdere udfordringer. Det kan gøres med spørgeskemaer, interviews eller observationer. Man ser også på tegn som for eksempel højt sygefravær, som kan være et symptom på problemer i arbejdsmiljøet. Når udfordringerne er kortlagt, så kan man gå videre til at planlægge løsninger. En god handleplan retter sig mod selve årsagen til problemerne, ikke kun symptomerne. Det kan være ændringer i arbejdsrutiner, udskiftning af farlige materialer eller bedre oplæring af medarbejdere. Planen skal indeholde klare mål, en tidsplan og ansvarlige personer. Når planen er gennemført, så skal der følges op for at sikre, at forbedringerne virker. Når vi taler om det psykiske arbejdsmiljø, er det altså oplagt at kigge på arbejdspladsens sociale kapital, altså kvaliteten af relationerne mellem kollegaer, ledelse og medarbejdere. Man kan for eksempel spørge, oplever medarbejderne, at der er et godt samarbejde? Er trivselen høj? Er der et stærkt fællesskab? Positive svar her tyder på et miljø, hvor folk har lyst til at yde deres bedste. En APV er altså mere end et skema, der bare skal udfyldes. Det er et redskab, der, når det bruges rigtigt, kan skabe varige forbedringer, styrke tilliden og sikre både fysisk og psykisk trivsel. Det kræver, at hele processen bliver taget alvorligt, og at vi følger op på de tiltag, vi sætter i gang. For først der skaber vi et godt arbejdsmiljø, hvor både mennesker og opgaver kan trives.